sætte mere. Cut. Hej vloggen og glædelig 5. december. Det er Anna, der fører kameraet bagved lige nu, og vi har lige optaget en video til jer, som vi får i morgen. Og nu får I en video i dag, fordi jeg gad ikke at sidde og klippe i det, det tog for lang tid. Så derfor får I bare lige en outfit video i dag, den 15. december. Sagde jeg glædelig 15. december til dem til at starte med? Ja, yeah, that I don't remember. Okay. Anna, start nedfra. What? Ikke sådan helt nedfra. Karakter. Okay. Kan vi se mine bukser? Ja. Yeah. Yes. Det er et par begonjefarvede jeans fra H&M. Og de er i sådan en model, der hedder Slim Leg, tror jeg. Slim Fit. Ja, jeg tror faktisk, det hedder Slim Leg. Dem er jeg rigtig glad for. Hvis I undrer jer over, hvad der sker på benene, sådan er skidt, så er det fordi, jeg kom til at putte sådan noget tekstillim på, som sjovt nok ikke kan gå af tekstil igen, så det er lidt dumt. Så har jeg et bælte på, som er fra en genbrugsbutik, som jeg er rigtig glad for. Så har jeg en skjorte på. Aha, okay. Ah, er du lige inde og zoome ind? Ja, jo, det er det, jeg forsøgte jo. Okay, det må du godt gøre. Good shit. Give it a go. Is it zoomed in? Ja. Okay. Zoom out. Så har jeg en skjorte på. Det er lidt som om, den er ved at falde ned her. Ja. Så har jeg en skjorte. Jeg ved ikke, hvor den er fra. Kan du lige se, hvor den er fra? H&M. Okay. Jeg må faktisk være sin Ginas rekord, så det er godt, jeg ikke gjorde det. Den er fra H&M. Og den er dejlig, fordi det er sådan noget chiffon. Så er den lidt længere bagpå, end den er foran. Which is nice as well. Og så har jeg lige nogle smykker på. Kan du se dem? Yes. Det her armbånd her, det er der faktisk mange af jer, der har spurgt ind til, hvor det dog er fra, fordi I gerne ville have sådan nogen. Og det er fra Ginas Ricot. Kostede, du ved ikke, 79 kroner eller sådan noget. Så det var lidt dyrt for sådan noget. Og kun det ene der? Kun det ene her. Sådan er den om ved Spikes. Shit, it's expensive. Det lyder rigtig dårligt. Så har jeg et ur på, som er fra Føtex. Et mandeur. Og så har jeg en ring på, som er fra Nelly. Og en anden ring på her, som er fra Ginas Ricot også. Det var det. Har du lige zoomet rigtig meget ind på mig? Har du lige zoomet ud på din hand? Okay. Du kan godt zoome ind. Lad være, Anna. Jeg kan desværre ikke zoome så langt ind, som jeg kan lidt. Nej, så det giver ikke mening. Det var det, jeg ville sige for nu, og så beklager jeg lige jeres video i dag. Den blev ikke så meget bedre. Til gengæld, så kan I virkelig glæde jer til noget fedt i morgen. Det var sjovt. Så det kan I godt glæde jer lidt til. Og så kommer der selvfølgelig også en giveaway igen i morgen, søndag. Hvor man blandt andet kan komme i biografen og se noget med vampyrer. Og få nogle DVD'er med vampyrer. True Blood. Nej. Anna, du må ikke... Abraham Lincoln. Ja, det er det. Nej. Så kig med i morgen. Og Dracula. Så, ja, det er en Dracula. Anna, du gætter dårligt. Det var det. Vi ses i morgen. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.